Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Emil Frederiksen, 3 sejre i træk og en overlevelse, der blev sikret i søndags. Hvordan er stemningen i truppen forud for morgendagens kamp? Stemningen er rigtig god. Vi er rigtig glade for at sikre os overlevelse, så alt i alt en god stemning i truppen. Og hvad med dig selv? Du fik jo scoret dit første Superliga-mål. Hvordan var det? Ja, det var dejligt. Det var dejligt endelig at se den gå i kassen. Jeg har været uheldig et par gange, så det var dejligt at se, at jeg var lidt heldig den her gang, og den gik ind, så det var skønt. Og du har scoret nogle mål i Sydbankpokalen. Det har så enten været på udebane eller på Sydbank Park uden tilskuer. Hvordan var det at kunne mærke suset fra fansene? Fedt. Utroligt fedt at spille derinde med fans. Det nyder vi alle sammen, og så var det jo selvfølgelig utroligt dejligt at få scoret også. Det var rigtig fedt, og det gav noget til mig, så det var dejligt. Og her i morgen, der venter Vejle så. Hvad tror du, det bliver for en opgave? Ja, det bliver en svær opgave. Vi vidste sidste gang, vi spillede i Vejle, havde vi det rigtig svært. Vejle er et godt hold, og så vi skal 100% være klar, og vi skal spille vores bedste spil, hvis vi skal have noget med derfra. Det er klart. Hvilket kampbillede forventer du så at se? Ja, det er et godt spørgsmål. Det sidste gang var det meget svingende sådan der, men jeg tror, Vejle er et godt spillende hold, og vi kan også sagtens spille, så jeg tænker, det bliver meget blandet, hvem der gerne vil have bolden, sådan, så det bliver, jeg tænker, alt i alt, det bliver en god kamp. Hvordan ser du vores chance for at opnå den her 7. plads, som vi ligger 1 point efter i Talesund? Ja, jeg tænker klart er muligt. Altså, vi har set, at vi kan slå alle hold. Vi kan så også tabe til mange hold, men hvis vi spiller op til vores spillere og er fokuseret og koncentreret, så kan vi sagtens nå den 7. plads, som vi går efter.